Så er det væk. Du har en grim røv med det. Fanden ude. Føj, føj. Må jeg lade den smøg? Den smøg? Mette menstruerer. Mette menstruerer. Oh yeah. Mette, den kan du godt glemme. Oh yeah. Det er banditten. Jeg skal virkelig pisse. Jeg skal skide. Har du haft sex? Oh yeah. Okay, jeg har haft en af sex med en pige, der har det ret. Der har det ret. Jeg synes, du har et fat i musen. Jeg skal nok klare, hvordan I gør. Jeg har nok aldrig prøvet det på iMovie før. Jeg har set en pornofilm, ikke? Ja, det er godt med dig. Men det lugter. Det er godt. Bounce!